Tada! Der var en shiny mere. Måske jeg kan trylle lidt med nogle æg-animationer ind foran, så vi klikker vi det ikke? Det tror jeg. Jeg tror, vi klikker det. Jeg ved det ikke rigtigt. 3, 2, 1. Shiny! Men nu er det så for mørkt. Nu bliver vi til at stoppe med op til. Hej med jer, og velkommen til Bulbasaur Community Day. Vi starter direkte ud med en shiny, fordi jeg skulle lige finde et sted, hvor vi havde solen imod os, i stedet for at have solen bag os. Så let's go. Shiny Bulbasaur på 5 minutter. Det sætter jeg rigtig, rigtig fin pris på. Den bliver til gengæld ret svær at lave fantastiske kast på, så det kommer ikke til at ske med en hånd. Jeg kan måske lave lidt great, men jeg kommer ikke til at kunne lave så mange excellent, så jeg ved ikke rigtigt, om jeg bruger lucky egg i dag. Jeg tror det ikke rigtigt. Må se, hvor meget XP jeg får. Måske jeg skulle gøre det alligevel. Det er jo trods alt stadig 3 gange fangst XP. Men shiny Bulbasaur med okay høj stats. Ikke sådan helt fantastiske. Fang 3 Bulbasaur opgaver. Lige et øjeblik, jeg optager. Så får vi en Bulbasaur mere. Jeg kan gøre det om et øjeblik. Ikke lige nu. Jeg skal lige optage færdig. Den der, den gider slet ikke vente på den der. Vi klikker på den anden Bulbasaur. Den var ikke shiny alligevel. Men det kan vi ikke gøre så meget ved. Noget andet, jeg har gjort nu, det er, at jeg har også på forkant i går sat nogle ægger, så vi skal klikke nogle æg, så dem skal jeg lige holde lidt øje med. Der skal så gælde have en starpiece og lucky æg på, når de er ved at komme dertil. Og så har jeg lige været inde og tage en masse screenshots, se hvor meget jeg kan nå her på 3 timer. Normalt er de her community dag, de er jo 6 timer. I dag er det sådan en classic, det vil sige en gammel, der kommer tilbage. De er kun 3 timer. Og jeg kunne forestille mig, at vi får nogle flere med nogle af de andre, der har haft en community dag tilbage i de gode gamle dage, 17. Og så må vi se, hvordan de har tænkt sig at håndtere dem. Jeg plejer at bruge en time til halvanden på at rende og lave alle de her optagelser, og så plejer jeg bare at grinde, så jeg regner ikke med at nå 500, som så er halvdelen af de 6 timer. Fordi jeg bruger jo halvanden time, du siger halvdelen af det her event, på at rende og lave optagelser. Men vi må se, hvor meget vi når. Jeg håber på at kunne nå en 300-400 stykker. Det er det, jeg skal bruge for at få rigtig, rigtig meget XL Candy, hvilket er min prioritet. Og så kan jeg bytte og få endnu mere XL Candy. Det kunne også være ret cool. Lige få en god håndfuld shinies, men som sagt, jeg kan ikke nå at fange så mange med en hånd, så jeg må nok hellere stoppe med optag, så jeg kan fange nogle flere Bulbasaur. Tada! Der var en shiny mere. Det var godt nok lang tid undervejs. Hold nu helt op. Men jeg startede også med 2 shinies lige i starten, så det går nok. Du skal ikke hoppe nu. Det er ikke så god timing. Men hør det. 27 minutter sådan det omkring. Uden en shiny. Det var alligevel lang tid. Men jeg kommer efter det. Jeg kommer stærkt efter det. Jeg er stadig fanget masser af Bulbasaur. Og den her, der var rimelig høj CP. Den skal godt nok være over 1000 for at være fantastisk, når det er med Wither Boost. Men det er stadig potentiel. Nå, okay. Den er vores skrald. Men vi finder heldigvis mange flere. Jeg sagde, at jeg nok skulle komme efter det. Den tog 3 Bulbasaur. Bum. Så har vi en shiny mere. Så nu er vi på 4. Og om 1 minut rammer vi 40, så har vi indhentet vores 10 minutters statistik. Så det er jeg ganske tilfreds med. Måske den her har en lille smule bedre stats. Må vi lige se. En shiny. Jo, det var til PvP. Måske. Det er lovende. Virkelig fedt. Den tror jeg lige, den får lige et stjerne med det samme. Der var en shiny mere. Og nu tænker jeg, nu må jeg hellere til at optage den, fordi det begynder lige pludselig at blive mørkt. Det er så en af ulemperne ved, at jeg skal starte med at lave optagelser klokken 14. Fordi at allerede her sådan 15-16 stykker, begynder det altså at blive stille og roligt. Hov, stille og roligt lidt mørkt. Så fedt, er den god? Er det den samme? Jeg tror også, min var min ikke også 81? Ja, ellers har jeg lige fanget en 81 i hvert fald. Spøjst. Nå. Det ikke, du må lige kigge. Var den 81? Det var altså ret sjovt. Det var den samme, vi fik. Haha. Må lige kalde den skille. Var den god også i stats? Og der var høje stats. Hold da helt op. Det var sjovt. Ja. Jeg fik den samme shiny. Jeg fik den samme som skille. Sådan. Det var sådan, det du stadig var det ikke? S-K-I-L-L-Y? Det er 1L. 1L. Hvor er 1L? Okay, super. Skille. Øj. Hvad er det? Der er en lille shiny. Okay. Men se. Det vil vi mangler stadig at få klikket de her æg her. Så 2 kilometer, det kan jeg nok godt nå, inden det bliver mørkt. Vi prøver. Nu, mit spil er gået i stykker. Fordi den kom aldrig frem med min æg. Men halvdelen af dem er klikket. Så måske jeg kan trylle lidt med nogle æg-animationer ind foran. Så vi klikker vi det ikke? Det tror jeg. Jeg tror, vi klikker det. Jeg ved det ikke rigtigt. Og så, det blev en scraggy. Jeg ved ikke, jeg tror ikke, vi gør det så mange gange, men du så ved I, hvad jeg mener, at det er gået helt amok. Nå, så fik jeg en
Pancham. Og jeg fik en Dino. Jeg fik en Absol. Og en Pornhjert. Ikke noget sådan super duper spændende. Jeg tror også en Lavitar var en af æggene. Det tror jeg. Jeg tror også Lavitar var med i æggene. Så desværre ikke nogen animationer, fordi jeg kommer herud, og så kommer de slet ikke. Det var for sjovt, hvis de kom nu, men nej. De gider komme frem, mine æg. Altså, jeg tror også, det er måske, fordi det er lidt længe siden, men de skulle gerne komme frem alligevel. Nå, så håber jeg i det mindste, at de her æg kommer frem, når vi går lige om lidt. De må gerne komme frem, dem her. De skal ikke gå i stykker. Nu skal der klikkes æg. Dem her får jeg lov til. Dem må jeg holde øje med, hvornår de klikkede. Så en masse tiger æg. Prøv at se, hvad der sker. Så vi har en Esbur. Jeg vil lige se, hvad sådan hedder den. Og vi har en en Mindfo. Og de er sjove, de her. De udfordrer min hukommelse med nogle af de her nye Pokémon. Jeg tror, det er min hjælse. En Darmaka. Den kan jeg lige med det samme. Der er også mange Pokémon-navne at holde til på efterhånden. Og en Axew. Nice. Det er mega nice. Den er meget tilfreds med. Den ser man ikke så tit. Fik du en shiny igen? Han er mega langt foran mig nu. Hvad er du på? 16? 17? Hold op, ja. Jeg er på 11, tror jeg. Den er foran mig. What? Jeg føler mig lidt bagud nu. Nå, en Rufflet og en Espur mere. Ja, men det er da helt vildt mærkeligt. Nå. Men det kan se, og så ligger jeg kan se der nede af Lavitaren var på 12 æg. Men så min 12 æg endnu en gang ordentligt bunk 12 æg. Uden nogen sandal. Det var da vildt. Nå. Så vi har en shiny i stedet for. Kom så. Ja. Nå. Jeg tror vi fandt ved at optage herude. Så må vi skal til at lave noget status og udvikling og sådan noget. Jeg var lige ved at glemme noget af det allervigtigste, men prøv lige at lægge mærke til hvor mørkt der er, så det bliver svært det her. Men er I klar? Ja. Fordi jeg er nemlig klar. Så kigger vi op, og så siger vi 3, 2, 1. Shiny! Nice. Sådan, så kommer jeg også her. Det kan se. Det er bælhammerne mørkt. Det kan ikke se en dyt. Nå, det gør, vi kan se noget mere på optagelsen, når vi kommer lidt hjem. 133. Hov, jeg glemte da ikke, hvad jeg skulle fange den med AR. Nå, det kom vi ikke til, det jo. Vi kan ikke se så meget AR. Lige nu kan jeg slet ikke fange den, faktisk. Jeg kan slet ikke ramme den. Åh, den der. Det var meningen, at jeg skulle fange den, så den landede på nogle af jer, men det kom jeg altså. Nå, det blev det altså ikke til i dag. Jeg har 20 shinies. 20 shinies. Jamen, jeg er så på 17 nu. Jeg er på 23. Hold da. Ja. Jeg har næsten shinies. Giv den gas. Og det er rigtigt, jeg får en ekstra. Jeg har kørt en mega på. Er det så en god shinies gengæld? Nej. Nå. Men nu er det altså for mørkt. Nu bliver det til at stoppe med op til. Så er festen overstået. Eller i hvert fald det er en del, hvor vi skal fange en hel masse, og vi skal lige udvikle et par stykker, inden jeg skal begynde at bytte en hel masse. Så allerførst, så fik vi rang nummer 1, den bedste til Great League 0-14-11. Kæmpe shoutout til Timo, som var med ud at spille, og som lige pludselig råbte højt, den er god til PvP. 277, der var en 4-5 af os, der nåede at få fat i den, inden den desværre forsvandt, fordi den var på en lure. Men 4-5 stykker af os, der får en rang 1 til Great League, er da meget bedre end kun en, der får en rang 1 til Great League. Så den er jeg utrolig, utrolig glad for, fordi Venusaur er rigtig, rigtig stærk i Great League. Den er også rigtig god i Ultra League, den er selvfølgelig også mega god som 100%, og jeg håber lidt, krydser lidt fingre for at få måske en ekstra 100%, måske en 100 Lucky kunne være. Det var jeg mega heldigt, når jeg laver nogle af de byttehandler her lige om lidt. Vi har jo frem til klokken 19 til at udvikle færdigt, så jeg kan nå at bytte i lidt over en halv time, selvom vi kan få et par gode Luckies. Men det her, det er PvP rang 1. Så har jeg en shiny, vi udvikler, som faktisk er til, når der kommer mega på et tidspunkt. Jeg ved ikke, om det bliver en PvP-ting, men den her skulle passe utrolig godt som mega Venusaur i Ultra League, hvis det bliver en ting et sted i fremtiden. Til Bulbasaur her har min prioritet jo faktisk været at få Candy og XL Candy, fordi jeg har rimelig gode til både PvP, Ultra, Great League, og jeg har en 100% i forvejen. Så det har bestemt været en fed community dag, selvom jeg har haft nogle af dem, jeg skulle bruge, fordi at jeg kan se på min XL Candy nu, jeg ligger med de 300 XL Candy, jeg skal bruge, og jeg får flere, når jeg skal til at bytte, men jeg skal ikke bruge mere end 300. Jeg kommer sandsynligvis ikke til at køre ind mere end en Venusaur op i level 50, så mission accomplished allerede, missionen fuldført, jeg er meget tilfreds med, så vi laver lige en shiny Venusaur, den er mega nice. Shiny Venusaur til videoen her.
den skulle blive her med. Så har jeg nogle andre shinies, jeg har udviklet, der måske kan byttes et sted i fremtiden. Og så den bedste, vi har fanget indtil videre, det har været en 96'er, som jeg også lige tænker, vi udvikler på kamera. Og så håber jeg, at vi selvfølgelig får en, der er bedre eller lige så god som Lucky her i løbet af den næste halve times tid. Det krydser lidt fingre for, men der er knap så meget pres på det den her gang, for jeg har jo en 100% i forvejen, der skal fyres op på et tidspunkt, når Mega Venusaur skal bruges til en duo eller en high boss af en eller anden slags. Så en tredje Venusaur til at udvikle her, og så er det byttetid. Så status her til allersidst. Men ja, Venusaur her, den er super duper nice. Jeg har allerede udviklet den til Ultra League. Jeg har udviklet nogle stykker allerede inden jeg starter optagelsen her, som vi nok skal snakke om lige om et øjeblik. Så har jeg også fået en, der passer til Little Cup. En Venusaur til Little Cup. Så til 500 CP-koppen. Det er svært at få dem under 500 CP, når det er en Pokémon med to stage udviklinger. Og det er den sidste, vi udvikler lige nu. Jeg var lige ved at sige, jeg tror, vi er færdige. Det var ikke. Vi mangler en Little Cup udvikling her. Så en lille Venusaur. For det meste er det ikke udviklet Pokémon, du har i Little Cup. Men det fik jeg lov til sidste gang. Så nu er det bare med at have nogle Pokémon klar til Little Cup. Så den her er på 422, var det ikke det, der stod? Og så kommer den ret tæt på 500 med de rigtige IV's, meget defensiv og så videre. Så ja, og det tog alligevel lang tid at lave 4 udviklinger. Hvordan kan du være 4 minutter om det, Jesper? At lave 4 udviklinger. Snak lige om det. 422, og den kommer op på 500 lige ud. Yes, hvor er det bare vigtigt. Godt. Lige et øjeblik. Det er selvfølgelig bare et klip for jer. Alle 150 byttehandler. Jeg nåede dem godt nok ikke før klokken 19. Men 4 Lucky ud af 150 byttehandler. Jeg plejer at få 8 stykker sådan deromkring på de 100. Vi har 150 i dag, fordi der var en fejl forleden. Så vi har fået et par ekstra byttehandler, der lige passede med den her community i dag. Det er sandsynligvis udløbet, når I får videoen. Jeg mener, det var mandag med, at vi havde 150 byttehandler. Så ikke nogen spændende Lucky Pokémon. Så altså det her er de Venusaurs, jeg har lavet i dag. Jeg har lavet 3, 6, 9, 12, 14. Så jeg har nogle Little Cup Venusaurs, jeg har nogle Master Venusaurs til Great League, jeg har nogle Master League Venusaurs, Mega Venusaurs til Great League, jeg har nogle ekstra, jeg kan bytte lidt med, jeg har den her nummer 1, vi så, jeg har en Ultra League Mega, jeg har en 96 som den bedste, jeg har selvfølgelig masser af Bulbasaurs, jeg stadig kan bytte og lave nogle Lucky med, men dem kan jeg så ikke nå at udvikle og få specielt angreb, fordi det skulle jeg gøre inden klokken var 19, og som I kan se op i optagelsen, op i hjørnet, helt op i hjørnet, så siger den 20:35. Så det er lidt over tid nu. Så skal jeg vente til december, når man kan vente til weekend med at udvikle angrebene. Så hold da helt op. Men alligevel, jeg har lige siddet og kigget på tallene her. Og er det her den rigtige eller den forkerte vej? Det er den forkerte vej. Jeg har fanget lidt over 600 Pokémon. Og det største del af dem har været Venusaur. Bulbasaur. Så jeg har fanget 600 plus Bulbasaur, på trods af at det kun har været halv tid. Jeg har selvfølgelig også været tæt på at ramme 1200, nogle gange over 1200 på nogle af de her 6 timer. Så jeg har faktisk formået at ramme halvdelen, på trods af at jeg ikke rigtig regnede med at kunne nå det, når jeg skulle optage så meget i starten. Så jeg er meget tilfreds med de cirka 600 fangster. Så har jeg gået 10 mere. Det er også meget cool på halv tid. Og for det sidste, jeg vil kigge lidt på XP, der har jeg fået 1,38 eller andet millioner XP. Jeg har ikke brugt så meget Lucky XP, jeg har brugt 2. I forbindelse med, at jeg skulle klække nogle af æggene, Tikmæres og Solkmæres æg. Ellers har jeg ikke brugt dem, fordi det var ikke super nemt at løbe Excellent. Jeg har dog lavet et par Excellents, hvis man lige går ind i spillet engang faktisk, skulle det være, at jeg skulle se, hvor mange Excellents jeg er oppe på. Så Excellent er jeg oppe nu på 750, så jeg måske lavet 200 Excellents eller sådan noget. Ikke helt fantastisk, men jeg har lavet nogle stykker trods alt. Og så Candy, der har jeg fanget nok til at få omkring 2.400 candy, og det er så blevet 182 XL candy, men det er jo så byttet nu, så vi er oppe i omkring 300 XL candy, fordi at det er vi, og over 300 XL candy, fordi vi kan bytte 150 gange, så har jeg fået 150 XL candy oveni, og Stardust 842, 680, ja, lige omkring. Hvad er det? 160.000 starters? Det passer meget godt med at få en lille smule.
Fik jeg så meget? Har jeg fået så meget? Det må jeg have fået, fordi jeg har jo... Jamen, jeg brugte også 2 starpieces selvfølgelig, samtidig med at jeg klikkede alle de æg. De giver en del stardust. Så næsten det samme stardust nu, som jeg gjorde på de 6 timer, dobbelt så lang tid, men selvfølgelig med hjælp fra nogle æg. Så ja, den aller sidste, jeg er helt sikker på, at I alle sammen vil spørge om, hvis ikke jeg får vist det, det er, hvor mange shiny har jeg fået? Nu skal I huske, det her det er kun et halvt community day event. Bum! 21 shinies, så faktisk en lille smule på den lave ende i forhold til, hvad jeg plejer. Jeg plejer jo at kunne komme for omkring 50 nogle gange over, og det her det er så på halvdelen af tiden. 21. Jeg kunne have været 22, for jeg kom faktisk til at quick cash en shiny på et tidspunkt, jeg ikke fik. Men ja, det er, hvad der sker. Jeg fik nogle shinies. Jeg havde lidt i forvejen nu. Jeg har jo Venusaur spillet Community Day. Jeg har den gamle Community Day-video, som vi måske skal gå tilbage og se. Nej. Lad være med at gå tilbage og se super gamle videoer. Det er bare pinligt. Men jeg kan smide den på skærmen alligevel. Ja. Så kan I jo vælge. Jeg skal lige forberede jer på, der var jeg jo ret ny til YouTube. Eller det ved jeg ikke, om jeg var. Jeg har ikke super meget erfaring, så måske lad være. Men hvis jeg synes, det var fedt med en Bulbasaur Community Day Classic video, så stik videoen her et like. Det vil jeg sætte rigtig stor pris på. Jeg vil også sætte rigtig stor pris på, hvis I kan komme en tur ind forbi min livestream, twitch.tv/GuJesper, onsdag og fredag. Eller hvis I overvejer at blive medlem på kanalen, overvejer at støtte en lille smule, hjælper med at gøre GuJesper til mit primære arbejde. Det kunne være super duper hype. Hvis ikke vi ses på livestream, så ses vi bare i det næste video. Hej med jer.